Der skal det undersøges, om projektet har haft en effekt. En lille boks kan gøre en verden til forskel. I en bank i Silkeborg trives rygere og ikke-rygere helt fint i samme lokale. Et udsugningsanlæg betyder, at rygerne kan pulse løs, uden at det generer andre. Et lille læskur og en udsugning med et kulfilter sørger for, at det ikke lugter og generer de andre, når rygerne i Jyske Bank skal have en smøg. Det, der er godt herude, det er jo, at man stadigvæk er nede i området. At du har kollegaerne omkring dig. Du går ikke ned i et rygerum, som man alle sammen kender er fyldt med røg og sådan noget. Altså, du har herude det udsugning, og man kan stå, og kollegaerne kan også stå, man kan stå og snakke fagligt. Sugeren, der får røg og lugt til at forsvinde, er så effektiv, at ikke-rygere sagtens kan stå ved siden af, uden at det generer. På afdelingen her er rygeskuret blevet meget populært. Til tider kan der godt være temmelig mange herinde, og så må vi jo så kende os godt rundt af. Men den er begrænset til 4 mennesker, tror jeg. Der kan så godt være 6. Med den liberale holdning til kollegaer med laster, føler rygerne ikke længere, at der bliver set ned på dem. For det første har man måske knap så meget dårlig samvittighed, så det er jo lidt gode i hvert fald fra vores arbejdsgivers side at give os. Og derudover så kan vi egentlig også forholdsvis hurtigt følge eller komme tilbage på vores pladser, hvis der og når der sker noget. Og ikke-rygerne på afdelingen har i dag ikke noget imod, at de få tager sig en smøg. Jeg ved, hvor jeg får fat i dem, hvis de er ryger. Og det er da typisk, at jeg vil gå hen og kigge derinde først, inden jeg vil lede andre steder, hvis de ikke lige er på pinden. Hvis de havde haft et rum, hvor de skulle gå ud og ryge, så ville de gå fra lokalerne, og så ville det tage tid. Men der, hvor de kan gå hen og stå i kabinen og læse lidt samtidig med, eller nyde en kop kaffe, så tager det ikke lang tid. Så det går ikke ud over effektiviteten. Selvom der kun er 20 rygere ud af en stab på i alt 120 her på afdelingen, kunne ledelsen ikke drømme om at udstede decideret forbud. Hvorfor skulle man gøre det? Altså, det er ens egen ret, om man vil det eller ej. Og det må man så bare indrette arbejdspladsen til. Det er så et spørgsmål om det er praktisk at have et rygerum, der ligger meget sådan decentralt i forhold til de rum, man er. Det synes vi, det er. Så er det bedre at have kabinerne i rummet, hvor man kan se folk, og man kan se hinanden også. Og hvis man vil noget sundere end røg, er der hver dag frisk frugt på bordet, både til ikke-rygere og til rygere. Banken har også haft en økonomisk gevinst. Rygeskuret koster nemlig kun det halve af, hvad et decideret rygerum ville have kostet.